På Folketingets talerstol på åbningsdagen, der sagde statsminister Mette Frederiksen, at hun ville arbejde for, at der skulle være mindre styring opfra og mere plads til faglighed og ledelse på institutionerne rundt omkring i Danmark. Det er vi ret enige med hende i. Vi vil faktisk gerne støtte regeringen alt det, vi kan i lige præcis det område, for det er noget, vi har sat fingeren på mange gange. Vi føler, at der har været en enorm overstyring på folkeskoleområdet. Det har været meget præcist, det man forlangte. Der var ikke meget plads til ledelsesrum ude på jeres institutioner. Derfor vælger vi at tage både statsministeren og undervisningsministeren på ordet den her gang. Vi har på dialogmøder sammen med jer været rundt og samlet forslag sammen til, hvilke ting, der kunne afbureaukratiseres med fordel i skolen. Det er der blevet 4 meter forslag ud af. En lang, lang liste med forslag til forbedringer. 40 forbedringer for folkeskolen, kalder vi det. 4 meter. Ikke mindre end 4 meter af konkrete forslag, hvor vi går ind og peger på, her er noget, der med fordel kunne afbureaukratiseres. Her er noget, der med fordel kunne ændres til en mere tekst. Venlig del i stedet for nogle tal, osv. Mandag den 6. skal jeg over på besøg over hos ministeren og overrække den her lange liste af gode forslag til forbedringer. Jeg glæder mig rigtig meget til arbejde, og jeg håber på, at den her gang, der vil vi på skolerne som udgangspunkt for hele den offentlige sektor være dem, der går forrest med at sige, nu har vi simpelthen kunne lave nogle afbureaukratiseringer for første gang i mands minde. Jeg glæder mig meget til mødet.